Jeg har været mellemleder altid, og så lige pludselig at være den øverste, være den, der har det bærende ansvar for resten af staffet. Det har både været hårdt, men også mega fedt. Man kan både være træt, man kan rive sig i håret, man kan grine, man kommer helt følelsesregistret hjem, man tror jeg er meget sund. Men i bund og grund synes jeg, at det er fedt, at der sker noget, og man har kundeudvikling, og det er resultaterne, der er kommet herinde. Og jeg synes, det er fedt at vide, at man kan være med til at gøre en forskel og opdrage lidt på de unge, for at de får den bedst mulige situation ud af, hvad jeg har. Eksempelvis en ansat som 16-årig, lige er blevet 18, som jeg har valgt at beholde som nøgle. Og den udvikling, han har været igennem, jeg synes, det er fedt at se folk vokse med opgaven og blive voksne. Og man må så man sige, trivselen på en arbejdsplads er rigtig vigtig for mig. Det er den også for mit personale. Jeg synes, vi har et rigtig godt samarbejde herinde alle sammen. Og så man går hjem og ved, at man har leveret noget trygt til dem, der altså overtager. Eller at man kan holde en fridag, selvom at der ikke er en souschef fra arbejde, eller jeg ikke selv er her. Men så er der stadig nogen, der kan varetage butikken, og dem har man faktisk været med til at bygge op, til de kan gøre det. Jamen, goddag, unge dame. Hej. Hej. Du behøver ikke at der er nogle butikker, hvor vi ligner hinanden rimelig meget profilmæssigt, også sådan med salget, hvad vi er gode til at sælge og sådan nogle ting. Og der snakker vi en del, får også nogle mails ud nogle gange fra hinanden, hvor det er, at jeg har en kollega, der måske skriver, har I husket at bestille det her hjem, fordi det tror jeg virkelig bliver godt salg, eller... Og så siger gud ja, det kunne være, at jeg lige skulle tage lidt ekstra af det, eller det har måske ikke taget nok af, ikke? Jeg synes, det er givende at komme ud, og jeg synes, det er givende at komme ud og så tale med sine kollegaer, fordi man får bare en anden sparring og en anden altså, kontakt. Vi snakker rigtig godt sammen alle sammen. Det der ved, man har været med til at bygge noget op, jeg synes, det er mega fedt. Og det er noget, jeg godt kan se mig selv i om 10 år også, så jeg skal være helt ærlig. Det er fedt at være den øverste.